Velkommen til Kunstkalenderen. I dag skal vi kigge på den her fine, lille tegning, som Per Schrøyer har lavet, som forestiller Anna Ancher. Det virker som en lille humoristisk emblem eller våbenskjold, og det er det også. Det forestiller Anna Ancher, patronesse af Aftenakademiet. Og så kan man så stille sig det spørgsmål, hvad er en patronesse, og hvad er Aftenakademiet? I 1883 bliver Anna Ancher udnævnt som patronesse af Aftenakademiet. Og patronesse, ja, det er ligesom en bagnesse eller en kransekagefigur for Aftenakademiet. Og det lyder jo fint, Aftenakademiet. Det var en idé, som Per Schrøyer havde fået, og det væsentligste i Aftenakademiet var ikke at undervise om aftenen. Det var at sørge for, at der ikke var to fester i Skagen, der faldt på det samme tidspunkt. For ja, han var festlig og sørgede for, at det sociale fik en relativt høj status. Så ofte, når folk ankom eller tog afsted fra Skagen, når man havde solgt et værk, når der var højtider og fødselsdag i det hele taget, så blev der holdt en eller anden form for fest. Hvordan har Anna Ancher og Per Schrøyer det? Fint tak. De møder hinanden af alle steder i Wien i 1882 i forbindelse med, at Michael Ancher udstiller sit gennembrudsværk ved Han klarer pynten. Og Per Schrøyer viser ham rundt i store dele af udstillingen. Han har styr på, hvad der er på væggene. Og Anna og Michael har formodentlig sagt, men hvis du får tid på et tidspunkt, så kom der forbi Skagen. Og det gjorde han så. Samme år, i 82, der står Per Schrøyer der. Og han ser jo motiver med det samme. Han rykker faktisk ind i familien, slash svigerfamiliens butik. Og allerede første år maler han inden fra Brandums købmandsbutik. Og Michael, som har en fornemmelse af, at han har de her motiver for sig selv, bliver rasende. Han skriver til Per Schrøyer. Kære Schrøyer, allerførst, hvorfor? Og så videre. Kære, jeg holder virkelig meget af dig, mindst måske i Skagen. Og så fortsætter han. Her har jeg fundet en guldgrube. Med megen ulejlighed har jeg fået et apparat i stand. Har tænkt mig selv at male så godt som et hvert motiv, så kommer du, der er så dygtig, og du benytter kun det samme. Du maler fra butikken hos mine svigerforældre. Stort nærmere kunne du ikke komme. Det mindede om den rige mand, der havde mange får, men slagtede den fattiges eneste lam. Han var pænt mopset. Og Anna gør så det, som har fornemmelse af, hun var rigtig god til. Hun sørger for, at alfahanderen lige kommer til besindelse igen. Og hun skriver til Krøyer, efter at Krøyer har svaret, og takker ham for at tage fat i korrespondancen igen, så meget en fornemmelse af, at de holder af hinanden. Nå, men Aftenakademiet, det festlige, det ser man også meget tydeligt i det her maleri. Det er et selvportræt lavet af Christian Krogh, og det er fra 1883, hvor han er sammen med tre andre kollegaer i Skagen. Det er Christian Krogh, det er Charles Lund, Oscar Bjørk og Johan Krogten. De rykker ind i et hus, som står relativt ledigt, de lejer det, og det er faktisk det hus, som Anna og Michael Ancher køber året efter på Markvej. Men på det her tidspunkt er der fire unge herrer. Det her selvportræt hedder Dagen derpå. Der har man måske fået en lille smule. Ja. Og Christian Krogh har også skildret lidt af, hvad der var på bordet. Og her er der en cigar, og der er en flaske med noget. Og her er det hans kollega Hr. Lund, der lytter efter, hvad Christian Krogh siger. Og her kan man også fornemme, at der er ikke så meget plads på bordet her. Så det festlige og selskabelige har også en stor plads i skagensmalernes tilværelse. Og selvom der ikke altid er fyldte glas, så er der vel altid en lille smule, der er aldrig ingenting.